Mit navn er Kenneth Sørensen, og velkommen til tweet.dk. Så skal vi igen have en lille unboxing, og jeg ved godt, det er et godt stykke tid siden sidst, men det er ganske enkelt, fordi at jeg har en dejlig lille harddisk her, som er brudt sammen, hvor der var en 6-7 videoer på. Så jeg har gået og været lidt smuknæven over, at de er væk, og jeg har desværre ikke kunne få dem ud. Men nu er vi tilbage igen, og den her gang, der skal vi faktisk have et kig på noget, som vi faktisk har verdenspremiere på her på Tweak, nemlig tre kølere fra et helt nyt firma, der hedder Rygintec, tror jeg nok. Jeg har ikke hørt navnet blive udtalt, så det er, hvad jeg tror, de udtales som. Og som du ser her, så kommer det i tre forskellige størrelser, en lille, en mellem og en stor. Og den lille her, den er med en 92 mm blæser, der er 25 mm tyk. Og den mellem her, den kommer med en 125 mm tyk. Og den store her, den kommer med en 140x150x13 mm. Så den er altså lidt atypisk i forhold til, hvad vi plejer at se. Og jeg er ikke så stor fan af en blæser, der ikke er så tyk i det, fordi de har en tendens til enten at larme mere, eller simpelthen bare ikke performe så godt som en 25 mm tyk. For bladene skal jo klart nok dreje hurtigere rundt for at få flyttet den samme mængde luft. Men lad os prøve at få den pakket op. Så starter vi med den lille her. Jeg kan forresten også fortælle, at firmaet her, som jo er helt nyt, det er et tysk firma. Og de er faktisk så nye, at de kun har en Facebook-side endnu, og deres hjemmeside, den er ikke kommet online endnu, men er under udvikling. Og hvis vi lige starter med at kigge på tilbehøret, det kunne jeg godt tænke mig at lige føle, hvordan kvaliteten er på det. Kommer en bagplade med i plastik, den er jeg ikke så stor fan af, jeg ser den heller i metal, men det er bedre end ingenting. Og så er der nogle skinner til monteringen, og de virker faktisk til at være rigtig, rigtig god kvalitet. Og så er der noget, som jeg synes rigtig, rigtig godt om. Sådan nogle små gummidutter her til at montere blæserne med. Det kan jeg altså rigtig, rigtig, rigtig godt lide at se. Men så til det spændende. Den lille blæser. For mig at se, så ligner det faktisk ikke en 92 mm blæser, men en 80 mm. Men jeg går da ud fra, at de har styr på tingene. Jeg kan faktisk måle, har en tommestok lige her. Nej, det er en 92 mm blæser. Så ikke noget at sætte en finger på der. Og kvaliteten af den virker faktisk rigtig, rigtig god. Og som du kan se, så er den rød og har et sort slibet kabel og en 4-pin connector. Og bladene, dem ved jeg ikke, om man kan tage af. Kan man ikke. Hvilket er lidt en skam. Men bladene ligner umiddelbart nogen, som leverer et ganske okay statisk tryk. Og hvis jeg kigger på specifikationerne her, så har den faktisk et statisk tryk, der hedder 4,2 mm H2O, og det er faktisk rigtig, rigtig, rigtig meget. Og så er der selvfølgelig også en manual, der viser monteringen, ikke i farver. Og her kan jeg så også nævne, at de faktisk tænker rigtig, rigtig meget over miljøet. Det står faktisk også her på, så det er endnu en rigtig, rigtig god ting. Og sådan her ser den lille køler så ud. Og hvis du sætter blæseren på, så ser den cirka sådan her ud. Kvaliteten af den virker faktisk rigtig, rigtig fornuftig. Og så kan jeg se, at der er ingen lodninger derpå, men det er simpelthen på grund af et patent, de har fået lavet. Med at de simpelthen klemmer køleribberen fast til heatpipesene. Og der er 4x6 mm heatpipes herpå, og det burde jo være mere end rigeligt til en køler af den her størrelse.
Så jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at komme i gang med at teste ikke blot den her, men dem alle sammen. Hvis vi lige prøver at trække det ned igen her. Så prøver vi at tage den mellemstore her. Og jeg kan forresten også lige nævne, at køleren her, den hedder Eidos. Og så har vi den mellemstore her, der hedder Dimes. Og den mellemstore monteringspakken, den ser nøjagtigt lige sådan ud som til den lille, hvilket jeg også forventede. Så den gider jeg ikke at pakke ud nu. Og her har vi så 120 mm blæseren, som sagt var 25 mm tyk også. Så det er altså en helt normal størrelse blæser. Og den er selvfølgelig også rød. Bladene kan desværre heller ikke tages af den her. Hvilket igen, jeg synes er lidt en skam. Og igen, sort slibet kabel og en 4-pin fanheader. Og igen her, kvaliteten den føles ret god. Der er en lille bitte smule flex i rammen, men det er ikke så meget, at det gør noget. Det er ikke noget, der er værre, end man ellers normalvis plejer at se det. Og så har vi selvfølgelig monteringsvejledningen også. Og selve køleren. Designet på den her køler, det er en lille smule anderledes i form af de hak, der er her. Og det er ikke noget, der gør noget. Jeg synes, det er et rimelig rot look. Og jeg kan se, at der faktisk allerede er en bøjet finde. Det er ikke umiddelbart så godt et førstehåndsindtryk at få, men det var heldigvis ikke værre, end man nogenlunde kunne rette det ud igen. På køleren her, der har vi 3x8mm heatpipes, og som du kan se, så har heatpipes direkte kontakt med, med CPU'en, og det har vi jo gang på gang fået bevist, at det virker faktisk rigtig, rigtig godt. Og ellers så tror jeg faktisk heller ikke, der er så meget mere at fortælle om den. Så hvis vi lige pakker den ned igen også. En af de ting, jeg også lå mærke til, da jeg fik de kølere her ind ad døren, det er, hvor kompakt indpakningen den er i forhold til størrelsen på køleren. Normalvis, når man køber en køler, der har en 120 mm blæser, så ser du jo en pakke, der er så stor nærmest. Og det er jo så igen en af de ting, der viser, at de altså også tænker på miljøet ved det her firma. Og så til sidst den helt store, som du kan se her, så er kassen her selvfølgelig lidt større, men det er jo så fordi både blæseren og selve køleprofilen er en del større end på de andre to. Og igen, sammen med monteringshardware og blæseren. Og sådan her ser den så ud. Og umiddelbart så ligner det 120 mm monteringshuller. Det kan vi lige prøve at se. Jeg har en 120 mm blæser lige her. Jeps. Den er god nok. 120 mm monteringshuller, så den vil faktisk også kunne monteres på lillebroren herovre. Som du kan se, så er den altså kun 13 mm tyk, og som tidligere nævnt, så er det altså ikke noget, jeg er særlig stor fan af. For jeg kan se, at selve rammen her nede i bunden, den er i hvert fald 3 mm tyk. Og det gør jo så, at blæseren, de har altså ikke mere plads end 10 mm. Så de er jo selvfølgelig nødvendigvis kun 10 mm tykke. Og det gør altså, at de skal bevæge sig sindssygt meget hurtigere for at flytte den samme mængde luft. Og det kan man også se på
for specifikationerne her. Den har kun et statisk tryk på 1,72 mm H2O mod 92 mm's 4,2 mm H2O. Men kablet det er sort slivet, og slivingen den virker faktisk til at være i en rigtig, rigtig fornuftig kvalitet, og man kan i nogle rigtige vinkler kan man se igennem det, men det er altså ikke ret meget, så det skal de også have ros for. Og rammen den er selvfølgelig lidt mere squishy, hvis man kan sige det sådan, end den er på de andre to, fordi at den kun er de 13 mm tyk. Næst så har vi, hvis jeg kan få den op, selvfølgelig brugermanualen, eller monteringsvejledningen, kan vi også kalde den. Og til aller sidst, så har vi selve køleprofilen. Hvis man kan få den op, sådan. Og sådan ser den så ud, og faktisk så ligner den utrolig meget en køler, vi havde til test for en lille uges tid siden, Thermaltake Macho 120. Og den ydede jo sådan set rigtig, rigtig fint. Den her, den er dog en lille smule større, og kommer selvfølgelig med en større blæser, men det bliver jo så ikke rigtig kompenseret for, i og med at den kun er de der 13 mm tyk. Og køleren her, den har 6 gange 6 mm heatpipes, tror jeg det var. Ja. 6 mm gange 6. Her kunne jeg måske godt have tænkt mig, at det var 5 gange 8 mm i stedet for, fordi det altså ville give en lille smule ekstra. Og igen her, der har vi altså en kølerib, der har revet sig løs, og det er altså ikke så godt. Det er selvfølgelig ikke noget, der har den helt store betydning for performance, men det har altså alligevel lidt betydning. Men udover det, så virker kvaliteten faktisk til at være rigtig, rigtig fornuftig, og skal jeg lige se hele vejen op igennem på nær på den første, eller den øverste rib her, der er der små huller igennem køleprofilen, som du kan se her, som selvfølgelig skal hjælpe med, at der kommer mere luft igennem den. Bunden på den er lidt anderledes end den er på de andre, fordi her har heatpipes nemlig ikke direkte kontakt med med CPU'en. Men til gengæld så er den altså spejlblank. Det er faktisk lige før jeg tror I kan se jer selv nærmest. Det er ikke nødvendigt, at de er så blanke i dag, fordi at kølepastaen det er blevet så godt, som det er. Men det er rigtig, rigtig rart at se, at der er nogen, der stadigvæk gør deres arbejde rigtig, rigtig godt, og så tænker på bunden af køleblokken også. Så jeg glæder mig faktisk rigtig, rigtig, rigtig meget til at komme i gang med at teste den her køler, for jeg tror, den er ret interessant. Eller det ved jeg, den er, men jeg tror også, den yder rimelig godt, faktisk, til trods for at den mindre blæser her. Men det var sådan cirka, hvad jeg havde til jer for i dag. Jeg håber, I har kunnet lide at se med. Husk at give vores video en tommel op, og abonnere på kanalen, og husk at gå ind på Facebook, på tweet.dk, og vores Google Plus side, og tweet.dk for at læse alle anmeldelserne, og ja, Twitter har vi også, så vi har sådan set nærmest det hele, så det er bare med at finde os, og så abonnere på os. Så tak fordi du så med. Vi ses.